Hey, jeg så jer ikke engang. Hey, hvad så? Mit navn er Kessler, som I kan se på trøjen her. Jeg er en lykkespreder, en vaskeægte en af slags. I tror nok ikke, jeg er typen, vel? Men fuck jer. Det skal I ikke bestemme. Alle er typen. Alle vil have kærlighed. Venlighed til alle. Vores koncept går ud på at få folk til at smile med hverdagen. Danskerne skal fucking opdage, at venlighed findes i dette samfund. Det er lidt ligesom det der, jeg så på film. Sommerfugleffekten. Når andre viser mig glade, så bliver jeg glad, og så gør jeg andre glade. Smid lykkepillerne, og pille ved lykken i stedet. Du behøver ikke at være Gandhi, for at kunne sprede glæden. Hey Nico, du ser godt ud i dag. Tak skal du have. Sig selv, så enkelt er det. Spred budskabet og pille ved lykken.